drengen og pigen. De ryster og skælver. Hun er bange, mere end før. Alting er is. Nej, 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 siger hun. Vi narer isen. Vil du se? Nu lægger jeg mine hænder omkring dig. Vi vil ikke dø. Det siger mine hænder. Jamen, husker du ikke min kat? Jeg ved, at den altid kom hjem igen. Jamen os, spørger han. Hvordan skulle vi nogensinde komme hjem igen? Hvis vi bliver ved, siger hun. Hvis vi leder efter vejen hjem. Hvis vi holder lyset tændt i hjertet. Kom nu, os to. Tog mig hjem og tog